Kære politikere, jeg savnede en stemme i debatten om forholdene på de danske fødeafdelinger i Landstingssalen i torsdags den 15. december. Jeg savnede en stemme fra basisjordemoderen, fra hende, der arbejder på en helt almindelig fødeafdeling. Den får du nu. Efter høringen havde jeg brug for at sige, at der også findes arbejdsglæde på de almindelige fødeafdelinger, ikke kun hos jordemødrene ude i privatpraksis. Men måske jeg hellere skulle bruge ordet arbejdsstolthed, for den mærker jeg i høj grad, der stadigvæk er der. At vi har vores høje resultater med flere raske og overlevende børn end nogensinde før, skyldes til dels de tiltag, som Morten Hedegaard skitserede i sit oplæg. Men det skyldes også den høje faglige standard, den overvågenhed og den gefyl for en graviditets- og en fødselsudvikling, som jordemødre har. En fødsel skal følges i sin udvikling time for time. Der er en kvinde, der skal støttes og opmuntres. Der er et barn, der skal lyttes til. Det går godt i langt de fleste tilfælde, men selv ved de umiddelbart normale fødsler kan det ske, at for eksempel barnets hjertelyd falder. Og så skal vi være der. Det gælder uanset om det er på et sygehus eller det er ude i hjemmet. Det skal bare ikke ske, mens kvinden venter i venteværelset på en ledig jordemor. Og det må ikke ske i de situationer, hvor der er for få jordemødre på arbejde i forhold til antal fødende. Jeg kan opleve, at vi står ude i vagtstuen efter en vanskelig forløsning med røde kinder, og så tager vi en dyb vejrtrækning. Og så kigger vi hinanden i øjnene, og så siger vi, sådan, der gjorde vi det. Og vi er stolte, og vi er glade af den præstation, vi netop har været igennem. Alle kendte deres plads, og alle handlede, som vi skulle. Som noget nyt oplever jeg nu jævnligt, at vi står i vagtstuen og er mere stille og mere eftertænksomme. Og jeg har hørt ordene falde. Det var vist vor herre, der havde bagvagt der. At noget er rimeligt, betyder, at det er passende og fornuftigt under givne omstændigheder. Når de episoder, jeg netop har beskrevet, gik godt, så skyldes det rimelige arbejdsforhold og overskud hos personale. Det skyldes også, at vi er toptrænede, og der er en jordemor ved hver eneste kvinde, der er i aktiv fødsel. Igennem de seneste år har de givne omstændigheder dog forandret sig til oftere og oftere at være upassende og ufornuftige. Vores træning forsvinder ikke, men hvad hjælper det, hvis der ikke er nok på arbejde, og hvis de, som er tilbage, er slidte og brugte? Jeg er udmærket klar over, at vi ikke er almægtige, og at alt kan ske. Ydmyghed er et selvfølgeligt ord i vores fag. Jeg har dog lagt mærke til, at vi gør os meget umage for ikke at sige højt, at sikkerheden er truet. Jeg er ikke helt sikker længere på det. Hvem kan blive ved med at tro på, at det arbejdspres, vi udsættes for, ikke har konsekvenser for brugerne, i form af overbehandling, forkert behandling, underbehandling eller overset tegn på komplikationer? Er jeg ved at trække følekortet nu? Ja, det er jeg da. Men det her, det er også et følefag. Vi arbejder med mennesker. Vi arbejder med sådan nogen som dig, med dine børn, med dine børnebørn, med dine nevøer, med dine niecer. Så du ved godt, hvad jeg mener med et følefag. I Peter Fabers julesang, der lyder det, når du strammer garnet, så kvæler du og barnet. Så hvis jeg skal se på ordet arbejdsglæde, så jo, den er ved at blive kvalt. Den er erstattet af en arbejdsvrede. Jeg er vred over at skulle tale med en fødende og afvise hende og sende hende på landevejen til et andet fødested. Jeg er vred over at lade en anden fødende vente i timevis på en jordemor. Og jeg er vred over at må udsætte det, der umiddelbart var en nødvendig igangsættelse. Jeg er vred over at blive prikket på skulderen, forstået sådan, at jeg kort tid efter, jeg er kommet ud fra en fødestue og har sat mig og lige har trukket vejret, så prikker afdelingsjordemoderen mig på skulderen og siger, der er altså en fødende, der har brug for dig. Du er nødt til at gå ind til hende. Jeg har ikke andre. Jeg har ikke nået at skrive. Jeg har ikke nået at fordøje den første oplevelse. Jeg har ikke nået noget som helst. Så jeg rejser mig, jeg går derind, knap så vågen, knap så skarp, knap så meget til stede. Så jeg er et grundlæggende vred over de omstændigheder, jeg lige har beskrevet. De er helt og aldeles urimelige. Efter sådan nogle situationer, så er det, at jeg på vej hjem på cyklen tænker, kunne jeg have gjort det bedre? Fik jeg skrevet det rigtige i den rigtige journal? Det slider, skal jeg hilse at sige. Chefjordemor Jørgen Dyr fra Skyby sagde til høringen, der er en klar sammenhæng mellem personalets trivsel og den kvalitet, vi leverer. Urimelige arbejdsforhold giver mistrivsel, og det giver dårlig kvalitet. Så sent som på min aftenvagt forleden, der hørte jeg, at endnu 2 jordemødre er sygemeldte i længere tid, og det er 2 af de seje,
og jeg har hørt, at 2 andre har sagt deres stillinger op. De skal noget andet. Jordmødre forlader faget. Jordmorstuderende ikke kun overvejer, at de stopper deres uddannelse. De gravide får ikke den forberedelse, de har brug for. De fødende har dårlige oplevelser. Uanset 93% siger i LUB-undersøgelsen, at de er tilfredse, så giver jeg ikke meget for det. Tilfredshed afhænger af forventningerne, og forventningerne er lave lige for tiden. De barslende kvinder får ikke støtte nok, de ammer mindre, eller de bliver genindlagt. Og når de kommer igen i næste graviditet, så tager det alt for lang tid at forsøge at rette op på noget, der var uopretteligt. Det har vi ikke råd til. Så hvad gør vi? Jeg kan jo endnu en gang citere Peter Faber. Derfor får I denne punkt, løft en gang på denne tung. Dette er den umiddelbare løsning, og det er der tydeligvis brug for på den korte bane. På den lange bane er det på tide, at vi begynder at se på hele organiseringen af vores fødeområde. Vi skal sørge for en ordentlig forebyggende indsats med fødselsforberedelse og tid ved jordemoderbesøgene. Det er her, vi klæder kvinderne på, og det er i nærværet, vi fanger de svage, de sårbare og de syge gravide børn. Her sparer vi på lang sigt. Vi skal sørge for noget så enkelt, som at enhver fødende har følgeskab af en jordemor, uanset hvor hun føder. Der sparer vi ikke mindst menneskeligt, men også økonomisk på den lange bane. Vi skal have et særligt øje for den førstegangsfødende. Får hun en god fødsel, og går hun styrket og glad hjem, så koster hun mindre ved de næste graviditeter og fødsler. Men hun koster første gang, både i timer og mandskab. En fødsel tager den tid, den tager. Et fast beredskab til hjemmefødsler uden for hospitalsregi vil måske nok øge antallet af gode hjemmefødsler. Det er fint. Men derudover vil det også give ro på fødegangen, fordi det ikke vil rokke ved det faste beredskab. Måske skal vi også til at se på størrelsen af vores gigantfødeafdelinger. Måske har vi strammet garnet lidt for meget og effektiviseret omsorgen ihjel. Uanset om en fødeafdeling er stor eller lille, så vil det dog altid være kvinder, der har brug for eller ønsker at føde på et hospital. Det er også derfor fortsat her, at størstedelen af jordmødrene vil være ansat. Det koster at have et højt beredskab, og det skal vi have, hvis vi skal holde den høje standard, vi har nu. Vi har ikke råd til at være. Helt overordnet skal det ikke være nødvendigt at betale for at få en god graviditets-, fødsel- og barselshjælp i vores land. Vi skal kunne tilbyde lige forhold til enhver gravid kvinde, ligegyldigt hvor hun er henne i Danmark. Jeg er meget glad for at være jordemor. Jo, jeg mærker arbejdsstoltheden over min faglige kunde, over mit håndværk, over hvad jeg kan udrette med mine hænder. Og min evne til at lytte medmenneskeligt og rummeligt til den mest lykkelige, men også den mest ulykkelige kvinde. Det samme ved jeg gælder for mine kollegaer. Sørg for rimelige arbejdsforhold for jordmødrene, så skal vi nok passe godt på de gravide, fødende og barslende kvinder. Så skal vi også nok få arbejdsglæden tilbage. Det er en investering, der giver et solidt og et langvarigt afkast. Der får vi noget for pengene. Stor hilsen fra mig, en basisjordemor, der har stået på gulvet i snart 31 år. Glædelig jul.